Ja. Så sidder vi her igen. Man venter så lang tid på en ny Krause-video, og så kommer der simpelthen en, to dage i streg. Hvem skulle have troet det? Men ja, igen. Vi forsøger sgu med en video igen. Den her gang igen Chelsea-relateret, og jeg håber, at I kan leve med det. Selvom der nok er mange af jer, der ser min kanal, som ikke er Chelsea-fans, kan godt være, at I stadigvæk synes, det er spændende at høre om. Det håber jeg i hvert fald, I synes, fordi igen skal det handle om Chelsea i dag. Og det skal handle mere specifikt om kampen mod Liverpool, som blev spillet i går. Som var en meget frustrerende kamp at se som Chelsea-fan. Og jeg har egentlig virkelig savnet, at jeg har kunne lave de her videoer, og egentlig bare kunne have snakket ud omkring kampen, og bare ligesom kommet med mine tanker, ligesom dagen derpå, ligesom tage kampen og sige, okay, hvad kan vi tage med derfra? Så det er det, det skal handle om i dag. Så ja, Chelsea-Liverpool. Chelsea tabte desværre 2-0 til Liverpool, og lad os bare lige få det ud af verden med det samme. Selvfølgelig var det fortjent, Liverpool vandt. Klart det bedste hold på banen i går, men lad os tage det fra en ende af. Vi starter ud første halvleg. Jeg føler egentlig, at selvom Liverpool var det hold, der var klart mest på bolden og forsøgte at skabe mest, så føler jeg ikke, at vi nødvendigvis var udspillet i første halvleg. Nogen kunne måske godt sidde med følelsen af, at vi var udspillet. Det følte jeg ikke rigtig på noget tidspunkt. Liverpool havde nogle chancer, hvor de kom sådan lidt tæt på, men der var ikke. Liverpool havde ikke en eneste sådan stor chance. Måske lige ud over den, hvor Kepa løber ud til bolden, og han så misser den, og Christensen så faktisk egentlig bare blokerer skuddet inde på stregen. Men udover det, var der ikke rigtig nogen stor mulighed. Og på den anden side, så følte jeg egentlig, at vi var meget troende på kontraangrebet, når vi skød den afsted til Werner. Hold kæft, den mand, han er vild. Altså, vi sender ham i dybden, og han løber bare, og han løber, og han løber, og han løber. Og vi så troende ud, men vi kom aldrig rigtig til noget stort. Så det var egentlig ikke fordi, jeg følte i første halvleg, at der var noget hold, der sådan var bedre end det andet. Nødvendigvis ikke sådan. Selvfølgelig kan man kigge på stats og sige, jo, det var der, men det var ikke sådan, jeg sad og følte, at vi blev domineret eller noget som helst. Men selvfølgelig, Liverpool var det bedste hold, men ikke til det punkt, hvor man tænker, vi er færdige. Det, der så desværre sker i slutningen af første halvleg, er nok det, der ligesom udgør kampen, afgør kampen for mig i hvert fald. Det er, da Andreas Christensen desværre får et rødt kort for at lave en rugby-tackling på Mané. Like, jeg så den først, da man så den i real time, der tænkte jeg sådan, okay, han kommer måske til at holde lidt fat i ham. Da man så ser den på langsom gengivelse, så kan man godt se, at han holder basically bare fast om ham og river ham ned. Så det røde kort til AC var der vist ikke rigtig nogen tvivl om, at det var fair nok givet. Også fordi, at han faktisk tager ham fra en direkte scoringsmulighed. Kepa havde nok ikke noget til den bold først. Det følte jeg i hvert fald ikke, han ville have. Og det ødelægger det lidt, fordi så kommer vi ind til anden halvleg, hvor Havertz desværre bliver skiftet ud for, vi kan få Tomori ind ned i forsvarskæden sammen med Suma. Og ja, Thiago kommer ind for Liverpool, og så gør de egentlig bare det, de skal. Liverpool kommer hurtigt på 2-0, scorer et fint mål egentlig, hovedstød af Mané, og scorer til 2-0. Kepa. Ja, lad os, ham kommer vi ind på senere. Men de kommer foran 2-0 Liverpool ved Mané, og så er kampen egentlig mellem, men der er afgjort. Ja, Jorginho kommer på, han kommer ikke på scoringstavlen, hedder det så, han får straffespark. Og hvis han havde reduceret der, kunne det faktisk godt have blevet en, jeg føler godt, det kunne have blevet en tæt kamp, fordi vi går nok 10 mand igen, men altså ja, vi er et mål her, du ved, og Liverpool bliver måske lidt altså nervøse, kan man sige. Så hvis vi scorer på det straffespark, så er der måske en chance. Det er så også bare uheldigt, at Jorginho literally aldrig brænder straffespark, og Alisson literally aldrig redder straffespark. Like, du kunne spørge enhver Liverpool-fan, om de vil være altså føle sig confident i, at Alisson vil redde det straffespark, og jeg tror, at 99% vil sige nej, og alligevel så tager den. Så lige på det punkt føler man også bare, ja, det kommer ikke til at gå vores vej. Det gjorde det så heller ikke. Vi taber 2-0 igen, fortjent nok. I anden halvleg, der har vi ikke rigtig noget at byde på. Det ligner bare ren overlevelse fra vores side, og det synes jeg sådan set også er fair nok. Så ja, lad os gå over spillerne. Werner. I'm sorry, han er lige kommet ind på vores hold, og han ligner næsten allerede vores bedste spiller.
Hans afslutninger så ikke mega skarpe ud i går, det kan vi vist hurtigt blive enige om, men han tager så mange løb, og han udfordrer, og han gør det besværligt for forsvarsspillerne at håndtere ham. Og problemet er bare, at der er ikke rigtig nogen af vores spillere, der ser hans løb. Jorginho har helt sikkert evnerne til at lave de der afleveringer til Werner. Får dem aldrig rigtigt. Alonso flere omgange føler, at han kunne stikke Werner i dybden. Gør det aldrig rigtigt. Reece James kan det. Og Reece James er egentlig også en, der jeg burde forvente kunne gøre sådan. Gør det heller ikke rigtigt i går, så vi får ikke rigtig udnyttet Werner så meget, som vi burde have. Fordi hold kæft, han tager nogle gode løb. Og vi ved, hvis vi sender ham afsted, så er han altså stukket. Så det er lidt frustrerende at se, at han ikke rigtig får dem med. Sådan er det, men igen, Werner, kæmpe cadeau. Altså, når man ser ham, så kan jeg bare, hold kæft, han skal nok blive vild, når han først kommer i gang, og når vores spillere lærer at spille med ham, fordi han har virkelig det, der skal til. 100%, ingen tvivl om det. Så kan vi kigge lidt på forsvaret, hvor Acer, jeg føler egentlig, at han gør det fint. Jeg føler faktisk, han spiller en fornuftig kamp, og så er han bare nødt til at lægge Mane ned. Sådan er det. Måske skulle han have givet friløberen. Det er altid nemt at være bagklog. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Fortjent rødt kort, han får, og desværre også en ærgerlig afslutning på kampen for ham, for hans vedkommende i hvert fald. Alonso endnu en gang. Jo hurtigere vi får tjøret ind, jo bedre. Reece James har ikke så meget at sige til heller. Ja, jeg føler, han var sådan lidt en middelmådig performer i går. Og det samme med Suma. For mig var der ikke rigtig noget at komme efter ned i forsvarskæden, fordi vi stod egentlig meget fint, men Liverpool var bare for stærkt til at håndtere i nogle omgange. Og så har vi også Tomori, som faktisk kom ind efter halvlejen, i stedet for, godt nok i stedet for Havertz, men selvfølgelig i stedet for, hvad kan man sige, i stedet for AC, da han fik rødt kort, og wow, var jeg egentlig meget imponeret over Tomori. Hvilket jeg tager mig lidt, fordi jeg havde jo egentlig sagt i min tierlist-video, at jeg gerne ville have ham lejet ud, fordi jeg håber, han vil få noget mere spiltid, men jeg har det sådan lidt. Hvis Rüdiger, han var ikke engang med på bænken i går, så hvis Rüdiger den der bliver sendt af helvede til, og AC måske så bliver fjerdevalg efter Thiago Silva, Zuma og Tomori, så ville jeg egentlig ikke have noget imod det, fordi Tomori gjorde det faktisk virkelig, virkelig godt, da han kom ind, efter min mening i hvert fald. Jeg ved ikke, hvordan de andre har det med det. Jeg føler, han gjorde det rigtig, rigtig fint. Så går vi videre til midtbanen her, hvor igen, jeg føler, når vi spiller med en tremands midtbane, hvor vi har Kante, Jorginho og Kovacic, den er bare ikke, jeg synes ikke, den er balanceret nok. Fordi du har Jorginho, som er meget defensivt orienteret. Han er ikke en spiller, der går med frem. Og han burde være den spiller, der så i det mindste kunne sige, okay, men hans offensive våben er at kunne lægge nogle perleafleveringer i dybden. Det gør han ikke engang rigtigt. Jeg kan ikke engang huske rigtigt, hvornår jeg sidst har set ham sådan lave en perleaflevering. Sidst det nok hans assist til Tammy Abraham mod Watford, sådan tilbage i sidste sæson, for sådan et halvt år siden, eller fandt over et halvt år siden. Det er sådan det eneste, jeg føler. Ellers så har han ikke meget at byde på offensivt, hvilket er lidt ærgerligt, så måske er det ham, man skulle tage ud, fordi Kante spiller faktisk, efter min mening, en vanvittig god kamp i går. Han var over det hele, og du ser også bare hans kvaliteter i går. Løber frem og tilbage, og han henter bolde, han tager dem ned, han lægger afleveringerne, han er defensivt orienteret, og han kommer også med frem, hvilket nogle gange måske er lidt træls, fordi ja, du vil ikke rigtig have Kante i de offensive situationer der, men sådan er det. Men Kante spiller en fantastisk kamp i går, synes jeg. Så der er ikke så meget at komme efter der. Og Kovacic endnu en gang også. Kovacic, som altid spiller rigtig, rigtig, rigtig fint. Og han er også en spiller, der både kan være det. Han er lidt box-to-box, synes jeg i hvert fald. Kovacic kan både gå defensivt, man kan også være offensiv. Når han får bolden, så er han bare, altså han er bare immun over for det presspil, Liverpool kom med. Fordi Liverpools presspil i går var fantastisk, og det gjorde virkelig mange det gav os virkelig mange problemer. Det kunne vi tydeligt se, hver gang vi prøvede at spille den op nedefra. Så endte det med, at bolden blev fyret op på midten et eller andet sted, og så fik vi aldrig bolden at se igen. Så Liverpools presspil var rigtig, rigtig godt, og Kovacic var lidt en af de eneste spillere, der sådan kunne stå imod det, følte jeg i hvert fald. Så han gjorde det også okay, Kovacic, men igen, så har vi bare ikke en decideret offensiv midtbanespiller dernede blandt de tre. Der er ikke en af de tre, hvor man tænker, okay, hans kvaliteter ligger klart mest i den offensive del. Det føler jeg ikke rigtigt, og det føler jeg altså problemet, så derfor føler jeg måske, at man skulle skifte en af dem ud, i hvert fald hvis vi skal spille med en midtbane 3. Hvis vi spiller 4-3-3, som vi gjorde i går, så føler jeg, det man skal gøre i hvert fald. Sæt måske en, jeg vil jo så sige Loftus-Cheek, men det kræver så også, at han kan finde ud af at spille fodbold igen. Men han vil være det perfekte, han vil være det oplagte, fordi han er en defensiv, en spiller, der godt kan spille defensivt, men som klart har flest kræfter offensivt. Ellers så, jeg hader at sige det her, men Ross Barkley. Why not? Jeg føler, det værste for hele det, jeg føler, hver gang han kommer ind, så gør han faktisk vores hold bedre, det gjorde han også i går. Han kommer ind, og han gør det ikke engang særligt dårligt. Så måske han skulle have et forsøg også på den midtbane 3.
Ellers så skulle man måske gå over i en midtbane, hvor den hedder, altså man skulle gå i en formation, der hedder 4-2-3-1, og så have de to midtbane, eller to defensive midtbanespillere skulle så være Jorginho, Kovacic, Kante, Kovacic, whatever, you name it, det kan sådan set være hvad som helst, og så skulle man så have, ja, de tre midtbanespillere op foran to kanter og en offensiv midtbane. Det er svært at sige, jeg ved ikke, hvad Lampard har tænkt sig at gøre der, men jeg føler i hvert fald, at der skal ske ændringer, specielt mod et hold som Liverpool, uden tvivl om det, fordi der var ikke rigtig noget at skabe offensivt igen. Jeg føler forskellen mellem vores angreb og vores midtbane. Der var ikke rigtig sådan, der var ikke så flydende som den burde være i hvert fald. Som sagt, Werner har vi været inde på med vores to andre offensive spillere i går, som var Mason Mount og Havertz, som egentlig Werner han lå egentlig ude som kantspiller først. Han lå ude på venstre kanten, eller var det højre kanten? Nu er jeg faktisk i tvivl. Jeg mener, det var højre kanten. Mount venstre kanten, og så havde vi faktisk Kai Havertz, som egentlig lå som angriberen i første halvleg. Det blev så ændret i anden halvleg, da Werner kom op og spillede angriber i stedet for. Og jeg føler egentlig, at Havertz gør det okay. Noget jeg hader lidt, det er, at Havertz har et... Jeg føler virkelig, at Havertz har fået et alt for stort pres. Fordi jeg føler, at hver eneste gang, den mand han bare laver den mindste lille, ikke engang en fejl, men bare noget, der ikke er godt, så er folk på nakken af ham. Og det føler jeg er frustrerende at se. Virkelig synd også. Jeg håber ikke, at det er noget, der kommer til at betyde noget for ham, fordi de 5 minutter, han spillede i går, altså, det var ikke fordi, det var dårligt. Det var bare heller ikke noget godt. Så det var bare i midten af det hele, og jeg håbede egentlig også, at han ville få anden halvleg med, i stedet for Mason Mount, som fik anden halvleg. Det var Kai Havertz, der blev skiftet ud, for at vi kunne få en defensiv spiller ind. Føler jeg måske, var det forkerte valg af Lampard, men det er altid nemt at være bagklog. Mason Mount, som altid, ikke en flashy spiller. Ikke fordi han gjorde noget specielt, men ja, jeg føler lidt, at han var i hvert fald ikke en trussel rigtigt for os, og det er derfor, jeg måske føler, at Havertz havde været den bedre spiller at beholde inden. Så ja, det er sådan lidt mine tanker på spillerne. Igen, vores angreb, det var egentlig kun Werner, der sådan rigtig prøvede. Vores midtbane mangler lidt forbedringer, føler jeg, og så kan vi virkelig ikke, der kan kun gå for lang tid, før at Thiago Silva og Chilwell kommer ind i det forsvar. Hold nu kæft, altså. Og når ja, så er der jo nok en spiller, som I alle sammen tænker, jeg har glemt. Kepa. Forhåbentlig har han spillet sin sidste kamp i Chelsea-trøjen nogensinde. Holy shit, dude. Det var ikke engang fordi, det værste for hele det var, han havde jo ikke engang et drop. Han havde ikke et drop. Han tog endda faktisk nogle okay, han lavede nogle okay redninger. Han havde den der redning, efter vi bagud 2-0, hvor den bliver rettet af, og han kommer ned og tager den. Så det var ikke engang fordi han havde et drop, men det han til gengæld har, det er et assist til Mané. Det kan være at Kepa han havde triple captain Mané i sin på sit fantasy hold. Det kan godt være, og hvis han har, så fair play. Men på den anden side, fuck af. Ja, han har forhåbentlig spillet sin sidste kamp i Chelsea, Kepa. Og igen, det er ikke noget personligt mod Kepa. Igen, jeg kan faktisk skide godt lide Kepa, og jeg håber så inderligt at han klarer det godt. Men vi kommer ikke til at vinde noget som helst med Kepa på mål. Og det sjove ved det hele, det var, at legit lige efter Kepa havde lavet sin fejl, hvor vi kom bagud 2-0, der tweeter Fabrizio Romani, som I nok kender, nok en af de mest pålidelige journalister lige i øjeblikket, i hvert fald den mest kendte sportsjournalist lige i øjeblikket, vil jeg nok mene, i hvert fald inden for fodbold, tweeter legit sekunder efter, at vi officielt har signet Edouard Mendy. Så det er spændende. Jeg har aldrig set Mendy spille en eneste kamp i mit liv før, så jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Jeg skal ikke sidde her og lade som om, at jeg ved, at han var en klassekeeper, men jeg har det sgu sådan lidt lige nu. Det kan kun blive en upgrade. Like, uden overhovedet at se Mendy spille en eneste kamp, så kan det kun blive en opgradering på Kepa. Det er sådan, jeg føler i hvert fald. Så ja, Chelsea, desværre, tabt 2-0 til Liverpool, og jeg vil også bare lige sige, jeg føler virkelig, at Chelsea-fans overreagerer meget, fordi ja, det var ikke en god kamp, vi spillede, men vi tabte 2-0 til de forsvarende mestre. Vi brændte straffespark, vi fik et rødt kort, vi var en mand i undertal i hele anden halvleg. Altså, rolig nu. Hvis vi spiller sådan her til jul, ja okay, så kan vi tillade os at blive, altså at sidde og snakke om krise, og om der skal en ny træner til osv. Det er en helt anden sag. Altså, hvis vi ligger nummer 10 til den tid, og vi stadig spiller i helvede til, ja okay, så kan vi tage snakken. Men lige nu, det er anden kamp i sæsonen, vi har tabt til de forsvarende mestre. Lad os nu lige
tage en kamp ad gangen. Ikke? Det er i hvert fald sådan, jeg føler. Jeg er stadigvæk optimistisk som Chelsea-fan. Jeg føler honestly ikke, jeg har nogen grund til ikke at være det. Men det er mine tanker oven på kampen i hvert fald. Det er sgu ikke lige så flydende. Jeg kender en anden Chelsea's YouTuber, som I andre måske nok også kender til, George Benson, som laver en lidt mere... Han laver en lidt mere kontrolleret video, eller hvad man skal, jeg ved ikke, hvad ordet er, men I ved, han ser lidt mere sådan planlagt, måske er en bedre idé, eller et bedre ord at bruge. Min er sådan lidt mere mig, der bare snakker. Det er faktisk bare waffle. Jeg ved ikke, hvad I synes om de her slags videoer her. Synes I, det er spændende nok at se? Og specielt jer, altså Chelsea fans, synes I, det er spændende at se? Ikke Chelsea fans, synes I, det er spændende at se? Lad mig høre, hvad I synes om det, og føler I, at man kunne gøre videoen på måske en lidt mere spændende måde i hvert fald, fordi igen... Det her, det er langt fra et perfekt format, og jeg vil helt oprigtigt faktisk gerne høre jeres meninger. Hvordan kan den her video, de her slags video forbedres? Helt seriøst, kom med jeres forslag, fordi jeg vil helt sikkert tage det til mig i hvert fald. Men ja, udover det, så er der også gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi alle som er alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.